Hey Leute, also, irgend so ein Video. Ich kann auch sehen, wie es nicht steht. Und jetzt haben wir nicht so, da kommen wir zu der von meinem Kanal. Oh, ja, das erste Video rein in meinem Fall. Ja, wir sind wieder in deiner Gang. Wir rein mit dem Wirker in deiner Gang. Wenn ich kann auch sehen, wie es so, ob ich früh will und wie ob ich ey. Und jetzt denke ich, wie denke ich er ikke lidt kedeligt at starte op for A til at starte med? Jo. Så vi tænker bare, at vi deranker, men inden vi deranker, så vil jeg lige sige, at til at starte med, hvis I ikke allerede har subscribet, må I da meget gerne lige gå ned og smide subscribe. Og så like videoen og tryk på klokken, så får I en notification hver gang jeg uploader en video. Og så anbefaler jeg også mine videoer og flash kanal til de andre. Og dagens kommentar for i dag, vi står på skærmen lige nu, som er HPPMastTR17, som skriver super god video, elsker din YouTube video og har subbet. Like, elsker det, du gør meget. Du gør min dag god. Der var lige en stav for alt der. Det synes jeg var super fedt kommentar, fordi jeg elsker, altså, hvem synes ikke det er fedt, at man gør en dag god? Det er en god følelse, man får af det, kan man sige, ikke? Men skal vi ikke bare de rank, Hjalte? Jo. Okay, rank der. Og så 3, 2, 1, og... nu. Nej, man skal lige vente 5 sekunder. Der, jeg ranker noget til B. Okay, hvad skete der? Jeg blev kigget ud i hoppen. Det gør jeg. Lad jeg tror det er... Ja, jeg tænker, jeg lige cutter lidt til en profil igen i hvert fald. Okay, vi kommer ind der igen i hvert fald. Vi røg i hvert fald lige ud af serveren, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Og hvad er vi gerne ned herinde, Hjalte? Jeg ved ikke, hvor vi lige var engang. Bagved dig. Herinde. Okay, er vi klar? Vi trykker den første gang. Vent lige en minut. Vi cutter til, at lige er gået et minut, det må jeg sgu lige undskylde, det vidste jeg faktisk ikke lige. Sådan der. Jeg kan i hvert fald nu, så man kan se noget med chat her. Så jeg tænker, hvad vi dykker. 3, 2, 1, og go. Vi er simpelthen nede i C i det første rank. Ind på figuret. Og vi røg ud i hoppen igen. Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Åh, det er lidt ærgerligt her. Men heldigvis har vi med Kemis, så vi kan komme ind direkte ind i hvert fald. Og jeg har også kendt OV, jeg kan komme på min account. Men... ja. Hvad tænker du, vi gør til at starte med, Hjalte? Skal vi... Skal vi tage vores poletter? Måske lige tage vores kits? Jeg skal gøre det. Jeg har dog ikke kit OP og kit kong. Jeg har kun mad kemis. Jeg har mad kemis. Og vi skal holde skovene, skal vi lige tænke på. Hjalte? Ja. Fordi de er rimelig gode hen i mine i hvert fald. Og jeg tænker også, at vi prøver måske at finde en celle senere i videoen. Og hvor fanden har man kit OP og kit kong? Er det hernede? Det her hen. Der. Ah. Er det nyt sted? Der. Okay, jeg har min kit på mig nu i hvert fald. Og jeg gider i hvert fald ikke dø nu. Og min bal den ligger på 4,3k næsten. Er du løber, Hjalte? Ja, jeg løber nu. Okay. Så det er godt nok lang tid siden, jeg har været her nu. Jeg har godt nok flået meget om. Ja, så samme her. Ja. Så vi kommer hen i casino helt, hvis man kan sige sådan. Og jeg tænker bare, at der kommer sådan... Der kommer en timelapse til mig, der er lige 4 på det, og så... Nu er timelapsen, der kommer her. Super, så fik vi i hvert fald lige spillet de paletter, som jeg nok lige så i timelapsen. Og vi er op, simpelthen op på 9,6k. Så det er jo egentlig meget godt, kan man sige, ikke? Og Hjalte, tænker du ikke, at vi skal smide ned og mine lidt? Jeg ved ikke lige, hvor minen den er henne. Jeg ved, der er en her med Iron, så... Der er en derhen. Eller skal vi måske lige prøve at finde en celle først? Måske vi burde finde en celle. Ja, så vi for eksempel lige kan komme ind. Jeg har rigtig mange tools på mig, nemlig. Jeg vil bare ikke gøre... Okay, lige løber der. Skal vi tage... Vi skal lige finde ud af, hvor BM er. Jeg tror BM det er derhen, hvis jeg ikke skulle tage fejl. Nej, det er det ikke. Det er han i den anden side. Så jeg tænker, vi tager hende den her side, hvor... Så vi er sådan er nogenlunde tæt på BM. Ja, men vi skal vel også have en matchmist. Nej, det er der kun det der ikke ser jo. Er der ikke se? Nå, nej, ja, det er rigtigt. Det er så rigtigt. Okay, hvad gør vi her, Hjalte? Ham tror jeg gør vi nok også. Der er ikke noget safe zone dernede.
Skal vi tage chancen, Hjalte? Eller skal vi bare gå noget mine vel sammen? Jeg tænker, vi går noget mine vel sammen. Det er det. Ja, så vi lad os gøre det. Og mine er lige herhenne. Der. Så ja, jeg ved ikke, skal vi bare... Nej. Jeg tænker ikke, jeg gider at speede det op her, hvor mine er, fordi... Ja, Philip. Husk at tage en masse arven, Hjalte. Yep. Og husk at passe på traps også. Jeg gør noget mine i Madkim også. Åh, hvor er det komisk, at prøve at lave en trap her, der bare satte mega meget iron. Jeg fik lige 5 iron af det. Nå, men i hvert fald lige til at starte med, så vil jeg sige, at... ja, der er mange, der synes, jeg vil have lavet noget, der synes, jeg skal lave FV. Så jeg håber i hvert fald, I kommer til at nyde det. Jeg laver en trap her. Eller, pas på trap i altid. Ja. Og jeg bugger der. Er der ingen blok der? Super. Nå, men jeg håber i hvert fald, jeg der gerne vil se F3 kommer til at nøde det, fordi, ja. Jeg har selv spillet rigtig meget på Freebuild på et tidspunkt, og så tænker jeg, så kan vi starte, da Hjalte også godt, altså jeg fik ham overtalt til, at vi kunne lave noget F3. Til sidst i hvert fald. Det tog lige tid, men til sidst ende ville han gerne komme ind og spille. Så lavede vi en sag sammen, og der kommer, vi regner med, at der kommer 1-2 afsnit om ugen. Var det ikke det, Hjalte? Jo. Så det bliver en jo meget fedt, kan man så sige. Og jeg tænker, når vi har en stack i år, så kan vi måske gå ned og finde en celle. Ja, det ved jeg ikke. Vi kan også vente til, vi har fuld inventory, så er det lidt bedre. Og det tænker jeg ikke lige, bare fordi vi skal også have en celle, skal jeg tænke på. Jeg skal ringe. Så jeg tænker, når vi har en stack i år, så... Jeg har i hvert fald en stack nu. Har du en stack i år? Åh, oh, fik lige et lux-pack der. Ja. Super. Jeg ved ikke. Skal vi kan også lige lave en timelapse, og så lige min... Skal vi lave en timelapse? Det tænker jeg. Så vi fører på en timelapse, og den kommer bare her, og der kommer noget musik indover, så ja. Nu er timelapsen. Yes, så fik I nok lige set den target i hvert fald, og ja, jeg tog bare en enkelt skov, hvilket jeg tænkte, det var jo fint nok. Er du klar til, at vi løber mod spawn? Ja. Så jeg tænker, vi finder den... en celle i hvert fald, og vender hende selv her, og så tænker jeg, at vi slutter videoen af i hvert fald. Og jeg håber ikke, det bliver for meget med de timelapse i hvert fald. Den der, så røg min skovl også. Yes, jeg håber ikke, det bliver for meget timelapse, men her i starten, der bliver man nok nødt til lige at lave lidt timelapse, for lige at skaffe ting i hvert fald. Fordi, ja. Jeg synes det er i hvert fald, det er bedre at få jer med i det, hvis man kan sige det på den måde. Så man, I kan se, hvad vi også laver, i stedet for at vi bare cutter, når vi går ned miner, fordi det er jo ikke det sjoveste at kigge på. Men en gang imellem kan det måske være nødvendigt lige at se, hvad man miner, ikke? Yep. Og jeg tænker bare, at vi smutter hen til spawn. Og så sælger vi tingene, og så finder vi en celle, og så søger vi videoen af. What the fuck? Går den op? Okay, den gik på. Vi gider altså ikke lige dø med de her ting, vi har lige været henne og mine for dem i hvert fald. Så. Vi skal huske. Ej, jeg dør. Ej. Døde du? Ej. Ej, der er en vagtbot derfra. Og hvor? Det er du til. Jeg står derhenne i det der no pp. Okay, jeg går i hvert fald gang med at sælge det her jord. Og der er lige 18 stykker der. Vi lige kan sælge. Vi skal lige... Fuck. Ej, jeg har en efter mig. Ej, åh nej. Åh, det går galt. Åh, jeg er en spawn. Åh, uha. Godt nok. Okay, hvornår? Vi kan vel sælge det billigere, kan vi ikke? Eller få mere på det i Madcam, hvis du... Det er kun i Madcam, hvis du kan sælge jord, skal du tænke på. Nå ja, det tror jeg, ja. Og jeg tænker egentlig bare, at jeg sælger alt af Iron, jeg også har, fordi... Heller sælge det, end at vi går hen og dør med det, tænker jeg i hvert fald. For jeg tror, der er en lille risiko for, at vi kan dø med tingene. Og der er kul der. Jeg har også noget normalt iron, eller iron ingot. Der er ikke mere af. Så noget der. Men skal vi lige gå og finde en slag, Hjalte? Ja, lad os gøre det. Yes, så håb på det bedste i hvert fald. Jeg skal også sælge 6k.
Nej, jeg gemmer de 6 cobblestone til, hvis der ikke er nogen, der var selv. Og jeg kommer til at sælge alt med joy, Hjelte. Ah, vi må bare mene noget nyt, hvis vi skal bruge det. Ja, jeg tænker... Der er ikke, hvad det her er, han... Ja. Der er en der. Der er en bag der. Okay, jeg tænker, vi prøver at sætte gang 3. Det ville være super fedt, hvis der var en med noget i. Der er noget her, der er en til der. Ja, det, vi tager de her to, vi sidder med den. Hav, Peter! Åh, form, jeg dør. Fik ham. Og er der noget andet? Åh, der er fuld form. Ja, der er fuld form herinde. Super, jeg prøver lige at se, om der ikke er en sælger, jeg kan købe her. Jeg tænker, vi tager den i 5 dage. Og så er der bare fuld form herinde. Det kunne være dejligt, hvis der også lige... Kan du ikke lige tage mine ting, så går jeg lige lidt med og lave det ud på udforskning. Okay, se... Og tilføj mig. Hjeltel. Du er 18 i hvert fald. Super. Der var fuld farm. Det er en god start i hvert fald. Oh, ej, det er... Oh my god. Okay, jeg lægger i hvert fald lige tingene her. Jeg tager en stenpikker for mig i stedet for. Og en lagspike. Jeg lægger lige alt det her ind, som jeg kan bruge. Jeps. Og ja, yeah. Skal vi lige prøve at finde selv tøj? Ja, det tænker jeg. Jeg tror lige, jeg skal heale lidt op. Jeg tænker bare, vi går ud i hvert fald. Ligger, og lægger også kul i ovnen. Nå. Det var en god start, kan man så sige. Men jeg tænker, skal vi ikke bare tage den, der ligger sådan tæt? Vi kan jo altid... Der er en selv herinde. Jeg har købt en. Prøv at købe den. Please sige dig god ting, den. Åh, okay. Skal du... Åh, luk! Det er et fuld varm! Fuld varm! Og hvad er han? Og der er sten, og der er... Pisteren og pickaxes, og der er det stærkt, stærkt. Vi får en god start. Det er super, det her. Okay. Jeg tænker ikke rigtig, der er meget mere fra i dag, Hjalte. Nej, jeg tænker ikke heller. Så skal vi slutte videoen af her? Det tænker jeg. Der bliver lidt trængt herinde, kan man sige. Jeg tror selv, det er meget. Tror jeg for. Nå, men jeg vil sige mange gange tak, for jeg satte mig hernede. Jeg vil sige mange gange tak, for at jeg har set med den her video. Husk at like, så gør den ganske kanalen, og så slå lige klokken til. Og hvis du vil have mulighed for at blive dagens kommentar i morgen, det eneste du skal gøre, det er at slå klokken. Ej, hvad hedder, skriv en fin kommentar dernede, og så kan det være, at det er din kommentar, jeg vælger næste gang. Så ja, husk at gøre en subscribe til Hjalte, han har en YouTube-kanal, og så ses vi bare i næste video. Hej! Hej!